Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Jeg var inde og kigge på mine visninger her på min kanal. Jeg har over 1000 visninger nu. Det er helt fantastisk. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ikke andet end et super tak for alle dem, der følger mig og ser mine videoer hver gang. Altså, det varmer utrolig meget. Jeg har aldrig nogensinde troet, jeg skulle komme op på 1000 seere. Over 1000 seere. Altså, jeg synes, det er... Eller visninger. Det er sådan lidt uvirkeligt at se på det, hvordan det bare stiger. Det er rimelig fedt. Desværre kommer der ikke nogen video ind i dag, tirsdag, fordi jeg bruger PlayStation, og der er begge mine controller, de er gået tør for strøm, så de sidder til opladning lige nu derovre. Så jeg kan ikke rigtig lave videoer, så jeg beklager rigtig, rigtig meget. Men hvis der kommer strøm på dem, bare en af dem, jamen så laver jeg selvfølgelig en video, hvis jeg kan nå det, inden jeg går i seng. Men ellers, så hold op med kanal. Jeg lover, der kommer nogle stykker. Jeg havde lidt travlt i går, så der kommer ikke nogen ind. Så jeg vil også rigtig gerne gøre det i dag, men så sker det her. Men jeg håber, at der er strøm nok på senere, så jeg kan lave nogen. Men ellers, så hold op med kanal. Der kommer straks nogle nye ind. Så igen, vi ses, og pas på jer selv. Hej.